Jeg vil gerne fortælle lidt om genetik og nedarvning. Genetik det bruges til at opstille simple modeller til at forudsige, hvordan egenskaber de nedarves. Begrebet genom det anvendes til at beskrive det samlede DNA-mængde i cellen, altså et individs genetiske information. Der findes så 2 udgaver af det her genom, og det er derfor, der altså er 2 udgaver af alle gener arvet fra forældrene. Der er den her undtagelse, hvor mænd de har 2 forskellige kønskromosomer, altså et X og et Y-kromosom. Et gen det består af et antal nukleotider i en bestemt rækkefølge, og de koder til sammen for et protein. Derudover så er der også det her begreb, som kaldes allel, og det udtrykker ligesom varianten af et bestemt gen. Alle har 2 alleller i hvert genpar, altså en allel fra en mor og en allel fra en far. Kombinationen af de her 2 alleller, de giver altså ens genotype. Er de her 2 alleller ens, så er individet homozygot i det her genpar, og nedarves der 2 forskellige alleller til individet, så er individet heterozygot i det her genpar. Egenskaben, som den her allelkombination den danner, det kaldes altså for ens fænotype, og det angiver for eksempel ens blodtype, man har ens øjenfarve og ens hårfarve. Ofte så vil den ene allel dominere over den anden allel, så den anden allels egenskab ikke kommer til udtryk. Og her så har man så begrebet dominant, det dominante allel og den recessive allel. Og den dominerende allel bestemmer altså så individets fænotype. Her der er der så et eksempel med øjenfarve. Det her gen OCA2, det findes på kromosom nummer 15, og det her gen det påvirker produktionen af det brune farvestof melanin i øjets iris. Og det her gen det findes i 2 forskellige alleller. En allel der giver en normal produktion af melanin, som altså giver de brune øjne, og det er altså den dominante allel, som kaldes stort B. Så er der også en allel, som giver en mindre produktion af melanin, som giver de blå øjne, og det er altså den recessive allel, som kaldes lille b. Der er altså, for at få brune øjne, så kan man altså have genotypen stort B eller stort B og lille b. For at få de blå øjne, så har man altså kun den ene mulige genotype, som er lille b. Stort B, det nedarves autosomalt dominant, og lille b, det nedarves autosomalt recessivt. Det skyldes så, at den har afgang for gener på kromosom nummer 1-22, de kaldes for autosomal nedarvning, fordi at de her kromosomer, de kaldes for autosomerne. Det er da muligt at give den recessive allel videre til børn, så de børn de kan få blå øjne, hvis man ikke selv har det, men det kræver så også, at den anden forælder også giver den recessive allel videre. Det kan man se på det her krydsningsskema, og Mendels første lov, som er kønscelleloven, den siger, at allelle gener adskilles ved kønscelledannelsen med lige stor hyppighed i de dannede kønsceller. Det vil så sige, at hver heterozygot forældre, som vi har her, de giver en halvdel af deres gener videre, som koder for brun øjenfarve, og en halvdel med gener for blå øjenfarve. Herover der ses vi det her krydsningsskema, der ses vi så, at der fås 4 kombinationsmuligheder, altså hvor at der er 3 mulige genotyper for at få brune øjne, og 1 mulig genotype for at få blå øjne. Der er altså 25% chance for at få genotypen stort B, som får brune øjne, 50% chance for at du får genotypen stort B, lille b og får brune øjne, og 25% chance for at du får genotypen lille b, og altså for at få fænotypen blå øjne. Derudover så er der noget, der hedder kønsbundet nedarvning. Og en egenskab den er kønsbundet, når genet for egenskaben den ligger på Y-kromosomet eller på X-kromosomet, som altså er kønskromosomerne. De her sygdomme og egenskaber, som skyldes gener på X-kromosomet, er ret almindelige, fordi at X-bundet nedarvning det forekommer både hos mænd og hos kvinder. Det skyldes, at kvinden hun ligesom har 2 X-kromosomer, og manden han har et X og et Y-kromosom. Hos manden der kan de recessive egenskaber ved X-bunden arv så ikke skjules, og det skyldes, at manden kun har en kopi af X-kromosomet. Det betyder altså også, at mandens fænotype det bestemmes af den allel, som de har på deres X-kromosom. De recessive X-bundne egenskaber de udtrykkes oftest hos mænd end hos kvinder, da kvinder de som sagt har 2 X-kromosomer, hvor den dominante allel altså vinder over den recessive allel. Det vil altså sige, at hvis der er en egenskab, der er forbundet med den recessive allel, så bliver den her egenskab ikke udtrykt, fordi den
dominante allel går ind og vinder over den recessive allel. Og her på den her figur, så kan man se et eksempel på en kønsbundet nedarvning om farveblindhed. X opløftet i stort F, det er den dominante allel, som giver et normalt farvesyn, og X opløftet i lille f, det er den recessive allel, som giver farveblindhed. Og derudover så kan man også se, at der er et bogstav, som hedder Y, og det symboliserer så Y-kromosomet. Og det skrives ved mænd, fordi mænd har et X- og et Y-kromosom. I figurerne kan man også se, at der er en firkant, og den symboliserer mænd, og den runde cirkel symboliserer kvinder. Farveblindhed det forekommer ofte hos mænd, og det hænger sammen med det her med, at manden ikke kan skjule det recessive gen. Det almindelige syn det dominerer også over farveblindhed, og derfor er genet for farveblindhed altså også et recessivt gen. Og her på figuren der kan man så se, at vi har en mand og en kvinde, og de får så 3 børn. Den ene barn det er en søn, og han er farveblind, fordi han har genotypen X opdelt i lille f og Y. Og den næste søn han bliver ikke farveblind, fordi at moren hun har givet den dominante allel videre, og faren har bare givet Y videre. Kvinden herover hun skjuler den her den recessive egenskab, fordi at hun har modtaget F eller XF fra faren af, så hun skjuler den altså. Hun får børn med en anden mand, og her der giver hun altså den recessive allel videre til sønnen, og så bliver han farveblind. Nogle gange så kommer en egenskab ikke kun, eller så opstår den ikke kun på grund af et gen, men på baggrund af flere gener. Det ses ved blodtyper. Og på overfladen af de her røde blodlegemer, der findes der stoffer, som kaldes glykoproteiner. Og de her glykoproteiner, de bestemmer, hvilken blodtype man får. Et glykoprotein, det er et molekyle, som består af protein og kulhydrat, og glykoproteiner, det er genetisk bestemt. Ens blodtype i det her er et såkaldt AP0-system. Det bestemmes af et gen på kromosom nummer 9. Og det her gen, det findes i 3 forskellige udgaver, nemlig I opløftet i stort A, I opløftet i stort B og lille i. I opløftet i stort A og I opløftet i stort B, det koder for hvert sit glykoprotein, mens lille i-allelen ikke koder for noget funktionelt. Og derfor bliver lille i-allelen recessiv i forhold til de 2 andre udgaver, som altså er dominante alleler. Stort I opløftet i stort A og stort I opløftet i stort B, de er kodominante i forhold til hinanden, og det betyder altså, at deres glykoproteiner de dannes, hvis man har genotypen stort I opløftet i stort A, stort I opløftet i stort B. Så har man altså blodtypen AB. Og hvilke gener man får for sine forældre, der afgør altså også her, hvilken fænotype man får. Har man for eksempel genotypen lille i, så får man blodtype 0. Og har man genotypen stort I opløftet i stort B, lille i, eller stort I opløftet i stort B, stort I opløftet i stort B, så har man altså blodtype B. De her glykoproteiner, de kaldes også for antigener, der immunforsvaret anvender dem til at adskille fremmede celler fra egne celler. Der kan der godt nok ske det, at blodet agglucinerer, hvis de røde blodlegemer de blandes med antistoffer, som er rettet mod blodlegemernes overflade antigener. Og det skyldes, at de her antistoffer mod den specifikke blodtype, de vil få blodlegemer til at klumpe sammen. For eksempel så har en person med blodtype A antistoffer i blodets plasma mod blodtype B og AB. Og hvis personen så får blod fra en person med blodtype B eller AB ved blodtransfusion, så opstår der altså en livstruende situation, fordi at blodet agglucinerer. Blodtype A kan dog godt få blod fra en person med blodtype 0, fordi man kan se hernede, at blodtype 0 ikke har nogen antigener på overfladen af de røde blodlegemer. Blod med blodtype 0 har der godt nok har ikke nogen har antistoffer med både blodtype A og blodtype B, mens den her blod med blodtypen A og B hverken har antistoffer mod blodtype A eller blodtype B i blodets plasma. Det vil sige, at personer med blodtypen A og B kan modtage
blodet fra enhver AB0 blodtyper. Derudover så findes der også noget, der hedder rhesussystemet. Det går ud på, at det her rhesusgen sidder på kromosom nummer 1 og findes i 2 varianter, som nedarves fra den ene eller fra begge forældre. Den dominante allel kaldes så for rhesus positiv og betegnes stort D. Den her allel koder for et specifikt glykoprotein, som også kaldes et antigen på overfladen af det røde blodlegemer. Den recessive allel kaldes så rhesus negativ, og den betegnes stort D. Den recessive allel den koder ikke for noget glykoprotein, og hvis man altså har genotypen lille d, så kodes der ikke for noget antigen. Det vil altså sige, at en person med blodtype, der har rhesus positiv, godt kan modtage blod, der har rhesus negativ, da rhesus negativ ikke indeholder nogen antistoffer mod D-antigenerne på rhesus positivs røde blodlegemer. Rhesus negativ kan derimod kun modtage blod fra rhesus positiv én gang, hvorefter det her rhesus negativ blod det så vil danne antistoffer mod anti-D-genet. Og ved næste blodtransfusion så vil rhesus positiv derfor medføre agglutination i rhesus negativs blod. Til slut så kan man så ved hjælp af antistoffer bestemme ens blodtype ved at dryppe henholdsvis en dråbe anti-A, anti-B, anti-D og vand på hver sit objektglas. Og ja, så tilsætter man så en dråbe blod, hvorefter man så kan se, hvilket felt der agglutinerer. Da jeg bestemte min blodtype, der agglutinerede det kun i feltet anti-A, og så kunne jeg så bestemme, at jeg har blodtypen A rhesus negativ. Og det skyldes altså, at mine røde blodlegemer de indeholder antigener mod antistof A, og det kunne jeg se, fordi det er agglutineret i anti-A-feltet. Derudover så må jeg have rhesus negativ, fordi det ikke er agglutineret i det her felt, altså i anti-D-feltet. Og det betyder altså, at jeg ikke har nogen antigener mod antistof D.